Hej og velkommen til denne her video. Lige nu spiller mig og min fætter Lasse her Minecraft, og det her det er vores lille hus. Lasse, du ved godt, det træ der, det ikke kan gro. Det kan det godt, hvis der vi giver den ben. Med min seje jetpack. Vores hus. Is it too late now? Say sorry. Du ved godt, du bare kan skrive. Du kan bare skrive home. Jamen, det tager 3 sekunder, plus man skal stå stille. Jeg vil gerne ud udforske. Oh my god. Du er også mærkelig. Over her. Godt skal jeg over. Oh, nej. Et eller andet herovre. Jeg fløj med min jetpack derovre til. Nu kan jeg ikke huske, hvor det var, jeg kom fra. Og lige til jeg ser derude, I kan ikke bare skrive home og så finde mig og Lasses hus. Det er noget, vi har sat til, at vi kan. Og I kan heller ikke bygge eller smadre vores hus, fordi at vi har... Siger du, hvad vi har gjort, Lasse? Vi har claimet det. Præcis. Så I kan ikke smadre eller sætte noget. Jeg prøver på at smadre det. De får mig bestemt. Jeg har nemlig en diamant. Jeg har diamantudstyr. Jeg har det hele. Slet ikke fordi det er død mega mange gange, så jeg mister det hele. Er det ikke rigtigt, Mikkel? Jeg har slet ikke mistet det hele. Ej, slet ikke. Nej. Jeg har mistet det hele på gangen, så det er pænt nederen. Nu skal jeg ned efter. Nu kan I se her, altså jeg har jo jernrustning og diamond. Men jeg døde med det på. Diamond brystplade, og det døde han med på. Så det var bare så mega irriterende. Ja, I ved. Creeper. Elendig. Især fordi det var mig, der havde fundet diamanten. Hvad for noget? Du hørte det. Det var mig, der lavede det der til dig. Nej, det var jeg ikke. Jo, jeg lavede det her tidligere, Mikkel. Det siger vi ikke noget om. Ja, det var mig, der lavede de der diamanter, så kastede jeg til ham, og så døde han. Nå. Det var fuldstændig hjerneløs. Nej, Lasse, bare spille med. Okay. Så skal jeg nok spille med. Shh, du skal ikke sige til vores seere, at jeg bare snyder. Det kan det godt køre. Det er meningen, Lasse. Det ved jeg ikke. Hej, lille æderkop. Vil du komme der? Is it too late now? Say sorry. Bush. Sound. Skal jeg du er lige blevet skudt af et skelet. Din fede pakker. Altså nu Lasse lige ud igen. Lasse, hvor godt synes du selv, det går for at være sådan helt... Fra en skala fra 1 til 10? Ja. Yeah. 10. Okay. Slet ikke, fordi jeg dør hver eneste gang, jeg nåede mine. Kommer de ud af vores netherportal? Nå, hvad? Kommer de ud fra vores netherportal? Hvad for nogen? Eller de der skeletter der. Og her tidligere i dag, der... Mikkel, det er altså normale skeletter. Ja, men her tidligere i dag, der blev Lasse også dræbt af sådan en monster nede fra en netherportal. Det gjorde du også. Shh. Nej. Ej, jeg gjorde det ikke. Du dør altid. Nej, jeg gør ikke. Jo. Det var du. Hvad sagde du lige om mig? Everybody jump!
Everybody drop. Oh, bloody water. Men der er noget, som det er, vi skal have gjort. Der. Men ja. Jeg kunne da lige lave noget fornuftigt for en gang skyld, dog. Yep. Hov, Lasse. Røg du ud af serveren? Hvad? Røg du ud af serveren? Nej. Yes. Kaboom! Så ja, det er. Men lad os sige, jeg står stadig nede i serveren. Jeg er så også inde i serveren. Jeg kommer hjem igen. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt kebab. Du kan få falafel. Selvfølgelig kan du komme her og spørge, om du kan få lidt. Du kan få kebab, du kan få falafel. Falafel. Kaffefilm. Okay, Lasse. Der er lige en, der skriver, at du skal tjekke din telefon. Inden på Insta. Seriøst? Har du Insta? Nå, Lasse. Jeg kommer lige hjem. Ja, det gør også lige lidt. Jeg er bare ikke noget memes. Når det og sådan der. In my first like the body. Sådan der. Lad os se, jeg lige lukkede døren. Ja. Yep. Når det er Pink fluffy unicorn dancing on rainbows. Vi ses. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses næste gang. Hej.